August 2006. Ready for take-off. 48 elever. 4 lærere. Et fælles mål. Det skal blive en succes. Men de er så små. 2 lige gode klasser. Men de er så små. De var små. Så små. De var umodne. De var crazy. Denne sommer fra folkene bag succeser som 7. A og B og 8. A og B kommer nu 9. A og B. Større, klogere og stadig crazy. Denne sommer er de 9. klasse.